så? Har du styr på det? Jeg har gennemgået det 1 milliard gange. Du skyder Edgar, og så tager jeg hånd om resten. Men hvordan skal jeg kunne stole på dig? Når jeg engang kan stole på min egen familie. Når du engang har skudt Edgar, så er det mig, der er boss. Jeg skal nok sørge for, at du slipper for videre til. Hvad så med mine penge og sådan? Hvornår får jeg dem? Vi mødes på det aftalte sted kl. 23. Okay. Hey, Lars. Hey. Hvad sker der lige for jeres sted her? Det er temmelig udsat, ja. Det er Vossens idé. Et eller andet med, at hvis vi bliver nakket på åben gade, så er der ikke nogen spor til. Okay. Ja, okay. Har du en råber? Jamen det har jeg. Hvor mange skal bruge? Jamen jeg ikke. Kan for 200. Jo. Jamen så giv mig 5. Skal jeg klods? Nej, så kan du ikke få nogen. Nej. Ja, der skulle være fedt. Ej, shit. Sæt mig ikke blandt i, hvad jeg går og laver. Er du med på det? Skat, jeg vil bare gerne vide, om du har været sammen med hende. Vær sammen med. Ja. Det var da lige godt utroligt. Så jeg vil bare få luft ind i dig. Tag det roligt. Hvad sagde du der, knæk? Kom nu i her og lege med de andre. Prøv at høre her. Jeg ved, du var med til det, og jeg er pisse ligeglad. Kan du ikke bare forstå det, hva'? Jeg gider ikke det pis mere. Nej, jeg kommer ikke ned til Edgar. Kan du ikke fatte det? Jeg gider ikke det pis mere. Kan du ikke fatte det, eller hvad? Albert, nu må du altså kunne forstå, at hvis du ikke ændrer din adfærd, så bliver du ikke til noget. Du er i en dårlig situation allerede. Hvad fanden har du forestillet dig?
Først og fremmest, så skal du da til at møde op til dine timer. Kan du så få de beskidt sko ned ad bordet? For helvede da, Albert. Du bliver nødt til at tage dig sammen. Jeg ved, du er sød indeni. Det har jeg selv set i de mindre klasser. Du må ikke stoppe nu. Okay, men vi skal hen til Edgar igen. Hvorfor er det? Far og Edgar har været oppe og skændes, så hvis vi ikke kommer derhen, så skyder de fra. Men jeg gider ikke arbejde med det. Jeg arbejder også ikke år. Skal du heller have, at de skyder fra? Nu holder du din kæft og kommer med hen og arbejder. Alt imens hun bare ønsker, at hun var en danser. Og at hun aldrig har hørt om kræft. Så ville hun bare ønske, at Gud gav hende en chance. Så også hun kunne føle sig smuk. Ti stille, Albert. Selv her kan det være risikabelt at snakke sammen. Sluk lyset. Det virker for mistænkt at snakke her, inden Edgar han blev mødt. Detaljerne. Jeg vil bare gerne have det overstået. Om 2 timer vil Edgar holde møde. Det vil sige, at han sidder og forbereder sig på sin kontor. Du har derfor 2 timer til at komme ind, skyde ham og tage afsted igen. Der vil holde en bil, der venter på dig nede på stationen. Han kører kl. 1. Tager til København. Men så hvornår får jeg mine penge? De ligger op på kostymerummet. Godt nok. Så er der ingen til at redde dig. Hvorfor skulle jeg få kolden også? Hvad har jeg mistet? I udnyttede mig så mange gange. Det er det sidste gang. Jeg ved ikke dig, at din kunstner bliver mere. Du skal fandme ikke svine mig eller min kunstner til.